Hej YouTube, og velkommen til den her video. Det her er en video inde på den her PvP-server. Jeg vil gerne reklamere lidt på. Så. Og der er en, der lige har fået VIP, fordi han fik en VIP-bog. Og der er pænt mange endelige nu. Jeg er joinet sammen med ham her, jeg snakker med nu. Prøv at sige noget. Hej. Ham joiner han sammen med. Og så prøver de lige at spille på den. Og det er en, der hedder Simdale, der er den. Og hvis det er en, der hedder MR Toad. Det er sikkert ham. Det er nok Simdale. Fordi han hedder simgaming.dk. Så, og ham den anden, han hedder Simdale. Så det kan godt være det samme. Og jeg har lige snakket med Simdale, og han sagde bare, hvad jeg skulle sige i videoen. Og det var det. Det her, det er en PvP-server. Og du kan join den, IP'en kommer i description. Simdale, han er derovre. Han står lige og bygger sådan lidt ting ud i PvP'en. Og jeg håber sådan, at det kommer drop party, fordi vi er ikke så gode lige her nu. Det eneste gode ting, jeg har fået, det er et Jamsi, vi faktisk fik 2 svær og 57 dårlige guldæbler. Og en øks, og sådan, ja, sådan lidt forskellige diamond ting og sådan noget. Og I kan forresten også lige se det her nu, prøv at se. Der er det her. Yes. Jeg kan få jern og diamond ting og sådan lidt. Gratis. Ja, og her der kan I købe tingene. Men det er bedst, hvis I bare gør det andet. Hvis I bare OP mig. Nå, altså der er no lag på serveren på side, det kan I se. Der er ikke specielt meget. Nej. Det er virkelig lidt lag der her. Og hvis der er, så er det bare en lille bitte smule. Sådan nogle gange. Så. I må meget gerne join. Nej, ikke Andreas Brun. Nå, jeg er død. Okay, jeg håber I joiner serveren, fordi jeg vil gerne have I joiner serveren, ellers bliver jeg meget sur. Og jeg er ikke sikker overhovedet ikke, men jeg tror hvis det er noget med, at når serveren er fuld, og der kan vist være 20 ind. Når serveren er fuld, så kommer der måske drop party. Jeg tror det er sådan, jeg ved det ikke. Det burde det i hvert fald være. Det var det. Ikke andet end hvis du vil sige noget, hvad det nu det hedder. Niklas. Ja, Nick. Nej, ikke rigtigt. Jo, join. Join. Okay, så vi ses. Ja. Der er Simdale. Ja, vi ses YouTube. I må have en god dag. Vi ses igen. Ja.